Jeg sidder i Kulturudvalget og Arbejdsmarkedsudvalget, og jeg har fået den ære at få lov til at holde båltalen i vores dejlige bebyggelse, Albertslund Nord. Jeg bor også her i bebyggelsen. Det har jeg gjort i mere end 10 år, ligesom 60% af jer, de øvrige beboere, gør. Vi er mange, som er glade for at bo her, og ikke mindst den flot gennemførte renovering har gjort det til et endnu bedre sted at bo. Jeg nyder min altan endnu mere nu end før, og kan bruge 3 måneder mere om året, i forhold til før, da den ikke var indlukket. Men jeg savner ungerne, der larmede nede foran på legepladsen og græsarealerne. De er ikke helt vendt tilbage med fuld styrke efter renoveringen. I hvert fald ikke lige der ved den blok, hvor jeg bor. Vi er samlet her for at fejre Sankt Hans aften sammen. Sankt Hans handler om sociale fællesskaber. I historisk sammenhæng vil man beskytte sig mod det ukendte, mod det, som gjorde en bange. Man gjorde det for at holde sammen på fællesskabet. Det var en kollektiv handling at samle ind til bålet, og det var en hyldest til naturen og et håb om en god høst og en god slagtning, man fejrede på årets lyseste dag. Man brændte bål for at skræmme hekse og onde ånder væk. Der var på Sankt Hans aften trods alt ikke rigtige hekse på bålet, men opfattelsen var den, at midsommernatten var fyldt med magiske naturkræfter, både onde og gode. Alle urter og kilder var særligt hellige denne dag, og det var tradition at opsøge hellige kilder eller plukke helende urter på denne aften. På bålet har vi en figur, der ligner en heks. Heksene flyver ifølge overlevering til Bloksbjerg i Harzen, Sankt Hans aften og nat. Mormonen mener, at både bål og heks er en ny tradition, som stammer fra tyske håndværkere, der kom til Kalundborg i 1860'erne. Men det nævnes allerede i bøger i slutningen af 1700-tallet, at i det mindste bålet var udbredt på den tid. Der var ganske vist fundet rigtige hekseafbrændinger sted i dansk historie siden reformationen og helt frem til 1692, hvor den senest kendte hekseafbrænding finder sted på Falster. Men de blev altså ikke forbundet med midsommerfestritualer, selvom de bønder, der var brændte bål på denne aften, troede på hekse. Formålet med bålet var mere at skræmme hekse og onde ånder bort, frem for at brænde dem af. Sankt Hans aften handler om sociale fællesskaber, og det gør det stadig. Og vi har i dag stadig brug for kollektive løsninger, for kollektive udfordringer, i en middelstor bebyggelse som vores, eller i de helt store samfundsmæssige sammenhænge. Denne aften, som bestyrelserne har taget initiativ til, er endnu et udtryk for de gode kræfter, der her i vores bebyggelse hele tiden arbejder på at styrke det sociale kit. Det helt nødvendige sociale kit, som binder en meget blandet flok af beboere sammen. Jeg nyder at bo her. Nyder det, fordi vi er så forskellige, men også fordi denne forskellighed ikke står i vejen for et fællesskab. Vores fællesskab kommer til udtryk denne aften, men også på mange andre måder. Når vi har loppemarked eller bankoaftener, når vi har fællesspisning, når der er holdt fastelavn og juletræsfest for børnene, i alle de mange forskellige aktiviteter i netværkshuset, gennem blomsterbeding i lektiecaféen, ved qigong, tai chi, zumba eller anden fysisk aktivitet for beboerne, og ikke mindst i de årlige beboerferier, som dette år går til en højskole på Lolland. Jeg kan oplyse, at der stadig er ledige pladser til interesserede, og jeg deltager igen i år selv. Organisationen Albertslund Boligsocialt Center, der er tovholder på mange af aktiviteterne, er også udtryk for en beslutning om at styrke det sociale kit. Og når beboerne støtter op om det, som i de aktiviteter, jeg nævnte før, så kan det lade sig gøre. Når man siger sociale fællesskaber, kan man ikke undgå at sige foreninger i næsten samme åndedræt. Og man kan heller ikke undgå at tænke på børn og ungdom. Vi står foran sidste del af renoveringen her i bebyggelsen. Det ligger vist allerede fine planer for flere legepladser, bedre grillområder med mere. Udearealerne er desværre blevet forsinket på grund af noget med kloakrør. Hvordan den sag står, ved jeg ikke helt. Men vi nærmer os nye udearealer, og jeg glæder mig. Der er så småt kommet lidt legepladser op. Men for eksempel den store boldbane her, vi står på, skal vi have lavet en plan for. Den ligger alt for ubrugt hen, som det er i dag. Jeg synes, vi skal gøre store anstrengelser for at invitere foreningerne ind i bebyggelsen. Vi ved, at unge, der går til fritidsaktiviteter, i højere grad
får uddannelse, og vi ved, at de klarer sig bedre igennem livet generelt, med job og indtægt osv. I vores bebyggelse siger 60% af de 6-11-årige i naboskabsundersøgelsen, at de ikke synes, der er nogen gode steder at være udenfor. 30% går ikke til nogen fritidsaktivitet efter skole. Det kan vi hjælpe på ved for eksempel at lægge græs til foreningsfodbold midt i vores bebyggelse, eller tænke muligheden for cricket ind i den nye boldbane her i midten. På mange andre kreative måder, hvis vi får de rigtige idéer sammen. I et samarbejde med foreningerne er det på den måde muligt at få flere af vores unge til at nyde godt af det meget righoldige foreningsliv i byen, som byen tilbyder. Ikke mindst inden for idræt og sport. Det vil være en konkret måde i moderne tid at styrke fællesskabet på. I er velkommen til at finde mig på Facebook, eller bare kontakte mig helt almindeligt, hvis der er sager, som I synes kræver en lokalpolitikers opmærksomhed. Jeg bor nede i Kærgården 4. Men nu skal jeg tak for ordet, og god midsommeraften fortsat. Tak.